Den formmæssige idé bag Arduino 9 har været at tage en skarp geometrisk figur, cylinderen, og så udskære detaljerne i den. Og det har faktisk givet en meget rolig og harmonisk ovn. Et klart sigte i udviklingsfasen har været at få så stort som muligt indkig til flammerne. Og et af virkemidlerne har været, at vi har minimeret sprossen mellem sideglas og glasset i lågen. Det må faktisk gerne være, at man næsten føler, at man har tændt bål inde i stuen. For at fastholde indkigget til flammerne, så er ovnen også udstyret med et meget effektivt rodeskyl, hvor vi leder luft ned foran både sideruderne og ruden i fronten, og dermed sikrer, at soden ikke sætter sig på glasset. Når jeg designer, så starter jeg med de overordnede linjer, med helheden, og derefter fokuserer jeg ind på detaljen. I en ovn som Arduino 9, der har det været detaljer som skjulte hængsler, usynlige svejsninger, pænt integrerede betjeningsgreb, afrundede hjørner på låge og på skuffe. Det har også været vigtigt, at brandkammeret fremstår flot. Derfor har vi arbejdet med et relief i isoleringspladerne, som understreger de vertikale linjer og fremhæver højden på brandkammeret. Udover det visuelle, så er funktionen jo mindst lige så vigtig. Blandt andet så har vi udstyret ovnen med Adutronic-automatik. Med et enkelt træk så aktiverer man automatikken, og så sørger den selv for at regulere luften, sådan så man får den helt rette mængde luft til den ideelle forbrænding. Og i det daglige så giver det bare en helt enkel og let betjening.